Hej YouTube og velkommen til denne video, hvor jeg vil vise jer, hvordan I filmer jeres iPhone-skærm. Det er virkelig nemt. Det I gør, det er, at I går ned i det link, som jeg har lagt ned under. Og så sætter I det ind, og så kommer jeg til den side. Så skal I bare downloade hvad for en I gerne vil have, ikke? Så når jeg downloader det, så går I ind på det. Trykker I Try Reflector. OK. Så går I lige, så kan jeg lige vise jer, hvad jeg har gjort. Sådan der kom. Okay, som I kan se, så har jeg fået min iPhone-skærm frem. Det I så gør, det er, at I kører ned heroppe, eller nede. Så trykker I. Og så trykker I, for eksempel på jeres PC, nu kan I se, at min PC er der. Så trykker I skærmdublering til. Så når I vil filme, så højre klikker I. Her. Der. Og så start recording. Eller kan I bare trykke alt af. Og start recording. Der. Så kan I se deroppe, hvor lang tid I recorder. Vi prøver lige se her. Og gå lidt rundt. Og så når jeg stopper igen, så gør jeg det samme. Højre klik. Og stop recording. Sådan der. Så gemmer vi den som test. Gem. Så venter vi lige. Så har jeg filmet deres iPhone-skærm. Jeg får ligesom til at køre mere smooth, hvis I har et godt internet og har forbindelse med jeres computer og jeres iPhone. Så ja, det var faktisk det, jeg bare ville vise jer i dag. Så ja, tak fordi I gad så med. Hej hej.